Jeg er ikke særlig meget værd i dag, så jeg ved ikke, hvor spændende den her video kommer til at være. Jeg har slet ikke overskud ikke engang til at gå ud og lave transportsæder, så det er da altså slem i dag, den er. Du er tømmermand, Kasper. Jeg er ikke tømmermand, sådan rigtigt. Jeg er bare lidt ondt i hovedet. Ikke tømmermand? Jeg tror måske bare, fordi jeg har sovet på sofaen her de sidste par dage. Tømmermand? Og tømmermand. Fik jeg lige den her sms her. Hej, det er Telenor. Vi vil bare gerne sige, at det er en fantastisk YouTube-kanal. Så vi vil gerne støtte dig, hvis du altså ikke abonnerer på... Hvad? Abonnerer The Bros Life. Fordi at den støtter os. Fortsat. God dag, Kasper Harding. Harding. Det er nogle dejlige sms'er, man får fra folk. Fut er syg drengerøv. Faktisk rigtig dejligt vejr. Lige nu der er vi på vej ned til online. Jeg har faktisk lidt ondt i hovedet fra i går. Hvad har du noget af? I drak i overhovedet noget? Nej, jeg drak én øl, du blev pisse stiv. Jeg blev ikke fuld. Derfor. Hvad? Jeg tænkte, hvorfor har du hovedpine som os, da du sagde det? Så derfor. Ja. Ja. Er du ved at være lidt færdig? Jeg kom til at drikke... Jeg har købt rimelig mange øl. Nå, men nu er vi på vej ned til online, bare lige for at få det lidt bedre. Resten så online, det er en kiosk, som også sælger online. Yes, det er vores bedste kiosk. Jeg er først lige ved at komme til mig selv nu faktisk at blive til noget igen. Som I kan se udenfor, så er det bare ved at blive sådan rimelig mørkt, så ja. Jeg har ikke lavet en fucking skide dag, og det gør nok også, at der nok ikke er særlig meget at filme jo. Jeg sidder og ser YouTube, og... Så har jeg opsagt min lejlighed. Det er det. Så i alt er det en god dag. Du tager ikke den der på. Hvorfor ikke det? Nå, men nu er vi på vej ned til Lidl, sammen med de andre og sådan noget. Så nu skal vi lige se den og se. Mathias, er der size check frøderen? Jo. Hvad? Han er okay. Hvad er der galt med den der? Jeg vil faktisk du vil hellere have cola, eller hvad? Ja. Tyk svin. Det der skal foregå nu, det er, at Lidl har de her nuggets, men de har de her nuggets. Så vi skal teste, hvilken en af de her to nuggets, der er bedst. Hvad for en tror du, der er bedst? Det ved jeg ikke. Jeg håber lidt på, at den her overrasker. Det er dem, I ikke har smagt før. Ja. Ved du hvad, jeg tror? Men det ligner kraftigt det samme. Jeg tror, det smager det samme. Ja. Men vi prøver. Ja. Det er de billige nuggets, vi har prøvet. Dem der har vi ikke prøvet. Det der, det er den, du ikke har smagt før. De virker mega mærkeligt. Men det er okay, så der er forskel på dem. Meget. Og så er det deres kajdip. De smager gummi. Eller, de smager ikke gummi, de føles som gummi. Men de andre bedre, eller hvad? Ja, meget. Okay, så dem vi hele tiden har spist, de vinder. Ja. Det er dem her, I skal købe. Det er dem her, I skal købe. Dem vi også spist forleden.